Det er meget hurtig tegning, som jeg gik hjem på mit hotel og lavede umiddelbart efter. Så de er lavet i et tempo, og forhåbentlig har de også en form for kraft. David Moss? David Moss, ja. Fra en amerikaner, altså fra New York. Ja. Som spiller trommer. Ja, og har været her i landet nogle gange. Også og med sit show, blandt andet her i Aarhus. Så synes jeg, vi skal se lidt på de tegninger, som du har lavet, og så høre noget musik af David Moss. Hvad er det for et stykke? Det er David Moss sammen med Tom Corr, som jeg var omtalt før, det er fra en plade, de har lavet sammen. Jeg kan ikke nævne titlen på det, men man kan jo selv lytte, så kan man selv give det navn måske. Tak skal du have, Per. Og siger vi farvel her fra Galleri 11. Det var sidste udsendelse her i foråret. Vi vender tilbage igen til efteråret. Og så hører vi David Moss' musik og ser Per Henriksens tegninger.